Hej, jeg hedder Gunvor Lillevær. Jeg er praktiserende læge i Roskilde, og det er bare mit yndlingsjob. Jeg har valgt at blive praktiserende læge, fordi det er det lægejob, hvor jeg bedst kan bruge hele bredden af lægefaget, og hvor det er det enkelte menneske, der er i centrum, lige meget om de fejler noget akut, noget alvorligt, noget mindre alvorligt, om de ligefrem oplever noget glædeligt og får børn, eller hvad det er, der foregår i deres liv, men får lov til at dele patienternes liv i en enormt tillidsfuld atmosfære. Og man kan hjælpe rigtig, rigtig mange mennesker med stort og småt og med vigtige ting for deres helbred og livskvalitet. Jeg synes også, det er fantastisk at være praktiserende læge, fordi man er selvstændig i en praksis med nogle kolleger, man selv har valgt, og man kan arbejde til en ret høj grad på en måde, man selv synes er en god måde at arbejde på for en selv og for personalet i klinikken. Og man kan organisere sit liv på mange måder. Man har en frihedsgrad, man ikke så nemt kan have, når man er i en stor organisation, som et hospital for eksempel er. Det er fantastisk at have et kendskab til sine patienter over lang tid, og man får lov at dele livet på langs, og ikke kun i episoder. Det er det fedeste lægefag. Det er svært, fordi man skal kunne det hele, men det er jo også en udfordring, og man kan få hjælp og ringe til nogle af de andre kolleger, som er specialister, hvis man har brug for det. For mig er det i hvert fald helt sikkert den rigtige hylde at være læge på.